Eftermiddag, så er der nyheder. I dag skal vi se tilbage på bombardementet ved havnen. Se et klip fra kirken, hvor Frue bombes. Have nogle opdateringer fra kastellet. Vi skal se tilbage omkring voldene. Se lidt fra Ølby og have en vejrudsigt. Nu vil vi vise jer en optagelse på, hvad der skete live ved havnen. Og nu et klip fra under bombardementet med Emily Schultz. Emily står ved vor Frue. Vi står her ved vor Frue Kirke, og København blev bombarderet af England. Forfærdeligt. Det første angreb mod civile. Alt! Kirketårnet er ramt, det brænder! Tilbage til studiet! Videre til Birgitte Pedersen, som skal interviewe kaptajn Åge Hansen på kastellet. Det der sker lige nu, det er, at vi bliver bombet, og det er englænderne, der bomber os. Så vi prøver selvfølgelig at bombe dem tilbage. Hvor ligger vores chancer mod England på en skala fra 1 til 10? Det vil sige, det er en 2'er, fordi vores hær ligger i sten. Men jeg selvom vi er det langt fra Tak for det, Birgitte. Her ser jeg så sammen med en af vores klogeste eksperter på krig. Han har lige været ude i kampens hede og se, hvordan det står til. Hvordan ser det så ud derude? Det ser ikke specielt godt ud, lige pt. Lige nu er København i gang med at blive bombet, og det er den første civile bombning nogensinde, og det skulle blive København, altså bare uheldigt. Vi har lige fået at vide, hvorfor er det englænderne, der angriber os. Men kan du uddybe det lidt mere? Jeg tror ikke, jeg kan uddybe det mere. Han havde ret i, at englænderne føler sig troet af os, fordi der er gået rygter om, at vi skulle slutte os til Frankrig, men det havde vi ingen intention om. Tak for interviewet. Nu sidder jeg så her med en kirketjener fra vor Frue, som oplevede bombardementet. Hvordan står det til i kirken? Den ligger i ruiner. Altså, den kunne ikke reddes. Den kan nok godt bygges op igen, men det vil tage lang tid. Hvor befandt de dem, da bombardementet begyndte? Jeg havde lige fuldført mit arbejde som kirketjener, og jeg var med den ene fod ude af døren, da jeg hørte et kæmpe brag. Jeg hastede ud for at se, hvad der var hændt, og jeg så raketterne på himlen. Jeg spurgte en mand, hvad der dog var sket, og han fortalte mig om, at hans hus lige var blevet bombarderet, mens han så på. Hvilken virkning har det på dem, at der kirken er brændt ned? Det er jo frygteligt. Jeg elskede at arbejde i kirken, og nu er jeg uden arbejde. Det bliver svært at forsørge min kone og børn. Det er jo også forfærdeligt for København at have mistet sin domkirke. Og tak til jer kirketjener, og videre til Emily Schultz, som interviewer 2 vidner til bombardementet. Jeg står her med 2 skomager, hr. Carlsen og hr. Hansen, som har været vidne til bombardementet. Hvordan oplevede I bombardementet? Vi var på vej over med pressens sko, da vi hørte et kæmpe brag, og valgte at spørge en frue, hvad der var galt. Hun var helt skrækslagen. Hun kunne næsten ikke udtale eller forklare, hvad der var sket. Så i stedet for, så pegede hun op på kirketårnet, som var i brand. Hvilken situation står I nu? Vi har intet arbejde. Vi bliver nok nødt til at søge ud på landet og måske få et arbejde som staldknægt. Vi har ikke andre valg. Hvad tror I bombardementet vil betyde for Danmark? Det er jo selvfølgelig et problem, fordi vi har jo mistet vores flåde, men det er jo kun København, der er blevet bombarderet. Tak til hr. Carlsen og hr. Hansen for jeres åbenhed omkring bombardementet. Nu tilbage til studiet. Nu går vi videre til hr. Christiansen og hr. Johansen, som er klar med vejret. God eftermiddag og velkommen til vejret. I dag kan man forvente kanontorden, bomberegn og en oplyst nat. Ja, dagens vejrudsigt er meget barsk, og vi vil opfordre dem til at forlade byen inden da.
Lad os nøjes med at sige, at de bare skal holde på deres hat og briller. Mangler dine træsko, så tag til Ølby. Der er en masse bønder, der har smidt deres træsko på marken. Her står vi i Ølby i Køge, dagen efter træskoslaget. Vi har fået en bonde med. Ja, hvordan oplevede du træskoslaget? Jo, i starten så troede jeg, at vi kunne slå den engelske her, men da de kom tættere på og begyndte at skyde de forreste danskere, så blev jeg rædselsslagen. Jeg smed min træsko og løb alt, hvad jeg kunne. Det var en skrækkelig oplevelse for dig, eller hvad? Ja. Ja. Hvad tror du, der bliver den største konsekvens for danskerne, at de tabte det slag? Altså, det kunne være meget dårligt for danskerne, hvis de mistede flåden i hvert fald. Ja, flåden, det er også det, jeg tænker. Det er jo et stort tab for danskerne. Men hvordan tror du, vi kan komme videre efter sådan et slag? Og hvad gjorde danskerne forkert? Altså, vi var ikke godt nok udrustet, os bunder til det her slag. Vi havde bare træsko og normalt tøj på, og vi havde ikke nogen øvelse næsten, kun en lille smule. Okay. Jamen, tak for det. Men det var lidt af en fiasko, da danskerne tabte stort, smed træskoene og løb så hurtigt de kunne. Vi skal nu tale med skillingsdrengen Flemming. Velkommen til, Flemming. Tak. Hvordan har det nu, hvor bombardementet er overstået? Jamen, det er skønt. Hvilke øvenavn gav de andre soldater dem i voldene? Mors dreng. Hvor gammel er de, Flemming? Jeg er 13. Ja, hvordan kan de så allerede have et overskæg? Det er fake. Det er bare for at se mere mandlig ud. Er der en bestemt person, de savner derhjemme? Min mor. Hvordan var det at blive kommanderet af en leder, der ikke selv var til stede? Det var svært at forholde sig til, men jeg er sikker på, at min mor ville kunne hjælpe mig igennem det. Det var vist det for i dag.